Jeg står lige her midt i Hareskoven, og det gør jeg, fordi at hovedpersonen i min nye bog, Jeg er Saga, hun elsker nemlig at spille rollespil, og det gør hun i sådan en skov her. En dag, der bliver hun kastet direkte ud i kamp. Hun er ellers sådan en, der godt kan lide at være tilbage i lejren og sørge for de sårede for hjælp, men hun står lige pludselig ansigt til ansigt med en stor fyr i sådan en orkmaske og med en kæmpe gummiøkse. Han rammer hende lige i tænding, og hun går ud som et lys. Hun vågner op uden en eneste rollespiller i en helt ny verden. Hun ser, at hun har lige pludselig ægte elvertøj på. Hun kan høre helt vildt godt. Hendes elverører er lige pludselig også ægte. Det er ikke nogen, der er sat på med lim. Og hun kan se mega skarpt, selv om hun ikke har sine briller på. Og derude i horisonten, der ser hun en ung dreng komme ridende på en hest. Bag ham tårner der en ægte, stor, fed ork op på en kæmpe varv og skyder efter drengen med en armbryst. Han rammer drengen lige i skulderen, men drengen får fortsat den her hest i galop hen til Saga, får hævet hende op bag på hesten, og så starter Sagas eventyr i denne her fantastiske fantasyverden. Jeg hedder Silja Ocking, og jeg har skrevet denne her fantasyroman, Jeg er Saga. Den er til dig, der elsker fantasy. Både elver og orker og dværge og det hele, men også en rigtig god historie om at skulle finde sin helt egen stemme. God fornøjelse.